Med online post har du det, der hedder backoffice. Du kommer på backoffice ved at gå ind på vores hjemmeside. Inde på vores hjemmeside, der har du oppe i højre hjørne den, der hedder Go to Backoffice. Når du kommer ind på den side, så kommer du ind til den her login-side, hvor du skriver dit kundenummer, dit brugernavn og din adgangskode. Ind under kort, der har du dine standardkort. Standardkort, det vil typisk være dine ekspedienter. For at du kan se det ekspedienter, der har de et ekspedientnummer. Hvis ikke de har noget ekspedientnummer, så kan de ikke oprettes som ekspedienter på kassen. Det betyder så også, at du kan vælge, at dine ekspedienter kan få en rabatprocent, en fast rabatprocent. Det kan være, at du vælger, at alle dine ansatte skal køre med 20% rabat i din restaurant eller din butik. Yderligere kan du også vælge, at de kan køre med køre kredit. Det vil sige, at du måske trækker dem i den, de har brugt i løbet af måneden, trækker du fra deres løn. Der kan du sætte et kreditmax. Og når du sætter det kreditmax, lad os sige, jeg sætter den her til 5.000, så vil det sige, så vil den her ekspedient her ikke kunne købe for mere end 5.000 på kredit. Du kan selvfølgelig også bare vælge, at dit personale skal køre og skal betale kontant. Det er ikke nødvendigt, at de skal køre med en kredit eller en saldo, som de skal betale med. Yderligere, hvis man går ind over i venstre side herovre, går ind under den, der hedder gavekort, så kan du se listen over alle dine gavekort. Der kan du se den nuværende saldo på gavekortene. Det kan være, at du har lavet en gavekort, som for eksempel hed i form af et arrangement, hvor du gav nogle gavekort til det kunne være, at der var saldoen 200 kroner som her, som du har solgt til 150 kroner. Dem kunne du have smidt i en gruppe. Nu har jeg ikke lavet en gruppe her, men lad os sige, det er den her. Jamen, så vil du kunne lægge den type kort ind i grupperne, så du kan holde styr på dine forskellige typer. Inde under kortmodulet, som vi er inde under nu her, der har du også den, der hedder kunder, som du finder herovre i venstre side. Og her har jeg oprettet et par testkunder. Det vil sige, at de kunder, jeg har lavet her, nu tager vi et eksempel i den her, der hedder Mette. Der kan du se din kundens nummer, som er blevet oprettet i systemet. Det genererer den selv. Men herinde har du muligheden for at sætte, om kunden skal betale kontant, eller om i den her tilfælde kører kunden kredit. Du kan også sætte en rabatprocent på kunden. Det betyder, at du kan vælge, at kunden for eksempel får 10% rabat på sin regning, selvom det er kredit. Når fakturen så er blevet udsendt, jamen så kan du hernede i bunden se, nu er der en her, en fakturaudsendelse, og der kan du sige vis bon, så kan du se, hvad kunden har købt. Hvis du trykker på datoen herovre, jamen så åbner den faktisk hele fakturaen op, som er blevet sendt til kunden, så kan du se, hvordan den ser ud. Når du kører med kort hos online post, så har du også muligheden for at kunne køre det, der hedder kampagner. Det betyder, at du kan fx opsætte, så at når en kunde køber 10 gange cheeseburger, så er den 10. gratis. I det tilfælde her, går du ind med kort, så har du den nede i bunden her, der hedder kampagner. Inden under kampagner finder du din oprettede kampagne. Den her har jeg lavet så, at den 10. er gratis. Og det der vil ske, det er, når man har sådan et kort hos online post, jamen så vil du, hver gang du køber en cheeseburger, så vil den her stige med 1 point. Det vil sige, at jeg skal have 9 point for at indløse den 10.